Hold nu fucking din kæft, mand. Kan du ikke se, at jeg sidder... Brian, giver det godt holde din kæft. Jeg kan ikke koncentrere mig. Kan du ikke bare passe dig selv, Kurt? Nej, for det er hver evig eneste dag, du forstyrrer. Ja, ja. Nej, hør her, Brian. Jeg kan slet ikke overskue det der. Jeg kan ikke koncentrere mig. Idiot. Nu skal du simpelthen op og op. Jeg gider ikke at høre på dit hele tiden. Hey, I kan tage den ude for klassen, i stedet for at forstyrre resten af klassen. Du skal ikke blande dig her. Hvor er det, jeg skulle have sagt? I må ikke komme til time igen, for at I får løst jeres problemer sammen.